Goddag, goddag. Mit navn er Shadowhold.dk. Velkommen til jul i Minecraft. Ja, vi har allerede lavet for 2. december, men vi vil gerne tage ild til Netherportalen, og det synes vi ikke, I skulle gå og glip af. Så. Og så vil vi også gerne gå ned i den. Ja, og vi er helvede med den her TikTok-pack. Vi har ikke selv set det endnu. Kom så, Daniel. Det kilder. Downloading terrain. Mm-hmm. Ej, hvor er det lækker. Ej, lad mig komme ud her. Se! Slikstænger! Selv helvede er i god julestemning. Ja, hvor er det? Ej, jeg lækker. Vi skal have slikstængerne, Daniel. Vi skal kunne lave min berømte svampestue. Nå, men det her, det er bare en ekstra video, fordi vi gerne vil vise jer. Der er en kæmpe gas! Ind i portalen! Er det noget vildt? Ej, bare lad være med at gå ind i portalen, det gør jeg ikke noget. Nå, men så går jeg op herfra. Så siger jeg farvel til jer, YouTuber. Farvel til jer! Eller, gutter og gutinder.